Vesterstrøm, og velkommen til den her video i dag. Der skal vi spille noget mere YouTubes live. Yep. Vi er netop lige kommet tilbage. Jeg tænker lige, vi skal study, og så lige få gjort det lige inden. Og ja. Men jeg tænker lidt, at vi skal se, om vi kan få køkkenet bedre. Jeg må ikke lave for meget, men ja, nu vil jeg lave lidt ghost shopping. Jeg ved ikke, om jeg ved ikke, hvad vi kan imens. Vi kan... Nice. Ghost shopping. Lad os få tjekket på det. Ja, det bliver 15 minutter, regner med igen. Altså et kvarter. Lad os se. CPU. Der er vi råd til en bedre computer. Har vi råd til et bedre keyboard måske? Ja, vi kan godt. Den der er en bedre monster. Ups, jeg skal se det PC. Info. Reparere. Okay, den skal så lige have repareret. Jeg tænker lige imens, at vi så lige... Så når den lige bliver repareret, så gør vi lige... Så laver vi lige et spil, og så opgraderer vi lidt på computeren så. Okay. Hvorfor kan jeg ikke vælge noget? Ja, det kan jeg ikke. New game. Lad os se. Hvad giver bedst? Det giver lort. Det giver lort. Hvad giver bedst? Lad os lige få... Der. Jeg fandt lidt mere ud af spillet, men jeg ved ikke, hvad det er mere gå ud på. Vi skal tage en funny comment. Får vi en ny en her væk? En funny comment mere? Jo, det gør. Så er det en funny comment mere. Lad os se, om vi kan sætte det her sammen. Vi kan sætte den... Den er bedst, vi kan sætte den sammen. Nå, vi fik en ny rekord i content og en ny rekord i editing. Så det er fint, ikke? Ja, okay. Så kommer lort. Så lort bare ud. Jeg fik lige mit core. Kan man se, hvad som vi har fået. Okay. Måske skal vi lige gå og study lidt, og lige hurtigt gå tilbage, altså... Shop. Så kommer tilbage. Nu skal vi lige få opgraderet lidt, og... Ja. Vi har i hvert fald 3K nu. Ja, det går godt. Nej, fik 92 likes og 3 dislikes, okay. Det er fint, ja. Nå. Så skal vi nok lige arbejde imens. Okay. Så nu går vi lige på arbejde, og så vender vi lige til, den er færdig med at uploade, og så går vi lige ind og shopper nyt udstyr og sådan noget. Nu skal jeg lige gå ja, skal vi gå i seng? Altså det er sådan, hvor man kan promote, at spread the word, hashtag, eller sådan. Ja, jeg tror jeg forstår det. Jeg skal gå ud og få mad. Kommer lige her.
Ja, nu skal vi ind og shop. Skal vi shop. Skal vi se. Seafood. Den er jeg gået til. Ej, jeg tror, det venter med bedre mus. Bedre webcam. Bedre mikrofon. Bedre headset. Okay, okay, jeg tror, det var det. Bare lige hurtigt få det, og så lige tjene lidt flere penge, og så... Ja, vi tjener faktisk omkring... Og det er jeg for ikke kunne på den her video, men det der fik vi den nye keyboard. Den nye mus. Og så fik vi den nye webcam. Så kommer der bare den nye mikrofon. Og så den nye headset. Og der var lidt nye headset. Okay, lad os lave en video. Jeg okay. Okay. Det er ikke det. Jo, så har vi lige lavet den der. Den er så stadig low. Stadig en filter. Hvorfor så der? There's a copyright, jeg gider ikke til at bruge det der copyright. Jo, jeg har penge til den, så jeg betaler bare lidt for det. Ja, jeg ved godt det her med tape subs. Ja, sådan der, og så der. Det er egentlig rekord i content og i videokvalitet, og den der fik vi også en ny rekord. Det var fedt nok. Og vi har fundet en tøj eller sådan noget. Jeg skal starte endnu. Det er jo sådan en prøve, noget man skal op til, så vi vil faktisk rigtig gerne klare det. Jeg har næsten 4.000. Vi kan nemlig ikke lave noget sådan, vi kan gå på arbejde, og så kan vi jo biler hurtigt, og så kan vi bagefter gå ind og sove over, og så går jeg tilbage for noget mad. Nej, der står min mor der. Og hun gav mig penge, fordi jeg stoppede godt. What the fuck? Fucking lord, man. So fuck that. Okay, så jeg bare lige betale for det der, og så... Nu kan jeg bare spise. Okay, godt. Og lige køber et nyt spil, og så vil jeg lige optage det. Hvad skal jeg lige? Amazing. Okay, vi skal tjekke, hvad det så godt. Det er det så godt. Lige vent til det kommer. Yeah! Ny video.
trykke forkert. Ikke start. Lav en video, og så går jeg ud. Jamen, er stadig. Intro with logo. Okay, så skal vi have en her. Så skal vi have 2 her. Yes, det var sygt. Sygt dejligt. Og der. Det kan vi skal også bare til en bedre PC. Let's party tonight. No, thank you. Jeg går i gang med at starte. Og vi har næsten rundt de 5.000. Okay. Jeg tænker, at nu skal vi have sparet op til en bedre computer. Okay, børnebygningen koster 250, så ja, det er nok det, vi lige vil. Okay, det kan købe mig back to school, jeg er glad. Nice, 4K, nice, jeg ved ikke, jeg føler med, at vi lige ud og spiser. Okay, det kan åbenbart godt med den. Jeg får lige Giants. Så det kan vi skulle lave en video om League of Giants, fordi det er få. Jeg ved ikke det der med, at vi har fået vlogs åbenbart. Men ja, det har vi. Vi har fået vlogs, så vi kan lave vlogs. Fedt. Nej, jeg har aldrig hørt om før. Jeg har aldrig hørt om vlogs før. Ej, vi prøver den der. For making the good video. Jeg fik en ny rekord i videokvalitet og i editing. Nå, det går også godt. Okay, nu skal vi have til. Det der med at lave vlogs, det hjælper, så jeg ved ikke helt. Så vi kunne trykke på os. Nå, study. Jeg tænker, vi skal ud og study lidt, fordi vi vil rigtig gerne klare det. Nummer deroppe. Ja, så kan vi have 6,8 nu. Jeg tænker i hvert fald, det går fint nok. Jeg tænker, det vil vi tage på arbejde sidste gang, og så stopper videoen faktisk.
svært, fordi ja, 7K ender vi så op med. Vi så alligevel, fordi vi får lige den her video op. Den er faktisk skide godt, den her bombe. Okay, alle sammen. Jeg tror det faktisk var det for den her gang. Men ellers, det går fint nok. Vi er kommet i level 6. Vi har fået sådan lidt forskelligt. Nej, nu ved jeg i hvert fald så. Vi ses alle sammen.